va a conocer. Ya, hi. No, hvad fanden du? De siger, at der skulle være et terrorangreb her. Og på kirken? Nej, men her i Vesthimmerlands Kommune. De siger, at der er mange, hvad hedder det? Spor på kirkegården. Ja. Okay. Så de vil have, at vi undersøger her. Ja, okay. Jamen så tager vi den bare helt stille og roligt, når vi kommer op og bare blander os med mængden. Yes. Hvis der selvfølgelig er nogen, ikke? Jeg tænker, at det er bedst. Ja. Lige skynd op til mig, jeg tror jeg har fundet noget. Super. Ja, hej. Og der står op for okay. Jeg hjem der skal. Det var godt. Okay, så er men der står vi skal ned til Rundhusskolen. Men længe lige hernede. Ja, vi begynder at spise. Jeg tror, den er under spanden. Kan du holde dig? Ja, prøv.